Lasse, her er den. Godt. Nej, vel. Du vil gerne have din telefon. Så kom herhen. Så kom herhen, mor. På plads. Vil du have din telefon? Hvad? Vil du have din telefon? Ja. Det får du ikke. Det. Du skal ikke få mig til at rejse mig. Du skal ikke udnytte mig på en måde. Du skal sgu ikke spytte mad nu, når det hedder det. Du skal ikke udnytte mig på en måde. Det kunne jeg ikke finde på. Du udnytter mig, og det vil jeg ikke finde mig i. Begynder du at græde? Det er en svinestreg. En svinestreg? Ja, mor, din øje. Ellers hvad? Giv mig den. Ellers hvad? Giv mig den. Nej. Hvad er færdig med at snakke med den der? Nej. Nå, for jeg kunne komme i takt med. Skal jeg lige prøve at ringe igen? Kæft, når jeg snakker i telefon. Jeg har sagt. Jeg sagde lige, du skulle holde din kæft. Nå, røven. Fordi så er slut med at få det. Kurven. Jeg ringer til Christian. Kurven. Det er pis. Ja, ved du hvad? Jeg er ligeglad. Nej. Hallo? Er det en fra Lemvig? Er du en fra Lemvig? Lemvig-lagen. En fra Lemvig-lagen. Hvem er du så? Hvad? Fanden er det? Lasse, jeg tror, du har givet mig forkerte nummer. Nej, det var også forkert nummer. Jeg kom til at ringe til en af dine venner, mor. Hvem? Men det ved jeg sgu da ikke. Det ved jeg sgu da ikke. Lad være at snakke, når jeg snakker i telefon. Kæft, killing. Andrew? Der er telefonsvar, kan du høre? Så ringer det op igen. Så ringer det igen. Smut. Ud. Må jeg lige se, hvem der er, du ringer til? Nej. Hvad hedder han? Det ved jeg sgu da ikke, jeg spørger, hvad hedder du? En. Hvad ved han til? En eller anden perker. Ja, han lød som en eller anden retarderet æske. Prøv lige at gå ud med dig. Gå ud. Var det... Skrid. Var det Brian? Ud. Ja, det ved jeg sgu da ikke, Hvad hvad fanden. startede nummeret med? Ja, det vi startede med 8 gange 8. Ej, det var 20, 26, 32, 13. Skrid. 32. Døren er derovre. Derovre, mor. Det er ham kloven, der. Ja, det ved jeg sgu da ikke. Gå ud med dig, mor. Nej. Du skal sgu ikke prøve at tage telefonen. Jo. Skrid. Er du ikke kan din telefon? Ud. Så jeg skal først. Luk døren. Nej. Luk nu for helvede døren, din kælling. Mor, kom lige, jeg skal lige. Okay, du får din telefon. Du får din telefon, hvis du kommer ind. Okay, så beholder den bare. Okay. Du har fået din telefon, så bare du kommer ind. Så kom her. Det får du ikke. Det får du ikke. Så er du fedt på kampen nu. Jeg ringer. Nu er jeg kært hjem lidt. Jeg ringer til mig 5 minutter. Fordi jeg ved, du begynder at ringe til alle mulige venner. Og hvad så? Skal du ikke? Jeg skal lige se din kærestens besked. Nej, du skal. Jo, jeg skal. Du skal fandme ikke. Jo, jeg skal. Jo, jeg skal. Det er i orden. Du siger, jeg skulle lige lade mig godt læse mine beskeder. Er der nogen, der optager? Det er fandme privat. Der er dog ikke en. Ranger, mor, mand. Slå det lige mig der. Slå det lige mig der. Fucking Ranger, mand. Du skal ikke slå mig. Stå der og slå mig der, hva'? Nej. Slå du mig der, mand? Nej. Jeg bærer dig på din side, din fuck. Jeg slog I ikke. får ikke smør hinanden, mand. Sid bag med. Jeg kan sådan på dig. Den med ikke slå mig, ikke jeg fat i dine luder. Og så skriver du fandme. Må jeg få min telefon? Fandme, nej, ikke sådan en luder som dig, mand. Skriv jeg helvede til. Og vi har en med dig, mand. Hvorfor? Du får mig i hovedet op, og du opværker dig. Ja, jeg får i hovedet og rødt, det kan jeg fandme love dig for, jeg hører. Du får mig hele tiden. For computer, du kan gå til lægen, og du kan gå og smøge, og du kan få alle mulige ting. Og så opværker som en svinestreg. Nej. Er du
kommer ind her en gang, og så fyrer den. Du kommer ind en gang til, så fyrer der sådan en på hovedet. Jeg skal have din telefon. Min telefon nu. Du vil. Er du bestemt, at du hører hjemme? Er du bare her? Hvis du åbner den en gang til, så får du ikke på Åh, skrinet. jeg får. Du får ikke på skrinet, hvis du åbner døren. Det skider jeg på. Det kan jeg bare fortælle dig. Øj, nu får du sådan en på hovedet, du gør. Tag din briller af. Jeg vil have din telefon. Jeg vil snakke med Claus. Tag din briller af, så fyrer der ikke på hovedet. Så kom. Gider du stoppe? Jeg vil have din telefon for helvede. Ikke? Du bestemmer kraften ikke over min ting. Begynder Hvad du er? Ved hvad du er? Det er Karsten her, for at få sådan en på tæven. Og det vil ikke respektere mig. Nå, du tog mig ikke selv. Skrid af. Skal du tage mit tæppe? Ikke dit tæv. Skrid af helvede til Må mig. jeg få den telefon? Er det tit sådan her? Giv mig den telefon. Det er rigtig tit sådan der. Og så slemt der. Kraften. Nej. Ej. Rolig nu, mand. Det er fandme længe siden, jeg snakkede med ham jo. Bare hvor hun råber af hende. Syg kælling, mand. Jeg er bare din mor. Nu går du ud, mor. Så fandme så. Jeg kan tage det på web. Smæk rummen ikke. Du skal ikke smække med dørene, siger du selv. Kommer her ikke engang til, så bliver jeg sur. Han er først sur, men få ind igen. Hvor lyder det godt. Det var godt sagt, det der Chris. Det gik altså lidt over gevind. Ja, det kunne vi da høre. Var det det, du... Var det 2 det, du sekunder. siger? 2 sekunder. Nej! Ikke før du siger undskyld for, at du slog mig i hovedet. Jeg stoler ikke. Kan der bare en klap? Det er helvede til. Snak med kraften. Lad være med at slå for helvede. Men jeg kan godt lide at give dig lussing. Men hvad? Der var en kraften, der får sådan en lavtasker, og fandme stop det pis. Så kom. Den tør jeg ikke. Gider ikke det der. Nå, du har lige trummet med lavtæsk. Jeg skal snakke med Karsten. Du må ikke låne dine Og jeg briller. skal snakke med mormor. Du må ikke Og låne dine briller. Astrid. Fordi hun har det skidt. Og du skal bruge Har hun skidt hele dagen? Hvad sagde han lige? Har du skidt hele dagen? Hun har skidt hele dagen. Hvad er det? Rosmand. Giv mig den telefon. Nu. Du markerer mig i helvede til. Ja. Og det vil du have givet af kraften, ikke? Lad være. Den tager du bare. Så du, altså hvad var det? Det er din telefon? Andrew, siger du, hvis den er på opholdssted, så er det meget nemmere. Cashew, siger du, hvis den er på opholdssted. Læg min tobak der. Giv mig du. Læg min tobak. Giv mig min telefon. Sig undskyld for, du klar, eller sådan du kalder det, klappede mig ind på hovedet. Ved du hvad, når jeg har sagt, at jeg vil bare klappe dig. Lave et lille kærligt klap, og ikke sige det andet. Og så stop det der med. Et kærligt klap. Nu er det med et hårdt kærligt klap. Du er simpelthen uforskammet. Ja, det er fedt. Sig stille. Det er min telefon, og du skal respektere mine ting. Vil du gerne have din telefon? Ja. Hvad får du ud af det? Skal du have noget for noget hver gang? Du skal have noget hele tiden. Ja, jeg skal fandme. Nej. Jo. Jeg får sgu heller ikke noget hele tiden. Nej, det er sgu da, fordi du er så fed. Du stopper nu. Jo. Nej. Hvor mange fingre har jeg her? Stop nu. Kan du ikke engang tælle? Gider godt stop. Jeg har været på arbejde, og jeg er pisse træt. Har du fået bajer i dag? Nej. Ingen. Ikke engang en. Gider du at stoppe? Det er fandme rekorden. Giv mig den telefon Ikke nu. før du går ud. Giv mig den telefon. Du vil have, jeg skal gå frem og tilbage for at hente min telefon. Nej, jeg vil have, du skal sige undskyld. Jeg har sagt. At du kan give mig kærlig Synes klap. du så ikke, du skal sige undskyld, fordi du har banket din mor? Nej. Det gør mig kraftedme ikke. Jeg gør. Nej. Jo. Nej. Jo. Det er noget far har sagt. Du skal bare banke din mor, hvis du ikke får din vilje. Ja.
Og det ved jeg. Ja, Sådan er far. det er fandme grineren. Nej. Du skal ikke grine, for du er fandme uforskammet. Og du er grim. Giv mig den Vil du holde mig i hånden? Giv mig nu den telefon, hvor jeg gider. Stop. Jeg har sagt, hvad det kræver. En undskyldning, så får du telefonen. Sig det, jeg har sagt. Har du så mange problemer med at sige undskyld? Jeg har sagt, at det var kun kæresteklap, og det er fandme det samme. Vi skulle da ikke at sige undskyld. Jo. Hvad er det en telefon? Og jeg mener, hvad jeg siger. Giv mig nu den telefon. Skal du have din telefon? Tak. Hvad er det? Ja, stop. Jo. Snak med Karsten. 1000 kroner, du får din telefon igen. Ved du hvad, jeg skal snakke med Karsten. Okay, 500 kroner. Jeg siger den ikke. Vil du have, jeg skal sige til Karsten? 499,95 er ikke mere. Det gør du bare, så siger også bare, du slog mig. Nej, jeg Desværre. gav dig kærlig klap. Ja, det gjorde jeg også. Stop. Jeg gav dig nogle flere kærlige klap. Du slår mig ikke. Så det er klokken er slået. Nå, er klokken slået? For Karsten af. Han finder sig ikke i det. Nå? Jeg tror bare, han har hjulpet mig. Nej. Det lyder fandme sygt, det der. Det gør de ikke. Jeg slukker min mikrofon. Det er altså ikke det, jeg skulle høre det. Det er fordi, det sidder og ser sådan noget comedy show Og sammen. hvorfor fanden skal du ødelægge din headset? Ødelæg. Er du klar over, hvor lang tid sådan det er? Mor, du siger undskyld, at du får din telefon. Det er ikke svært at sige sådan et ord. Jeg har sagt, at det var et kærligt klap. Og jeg har Ja. sagt, at jeg mener, hvad jeg siger. Jamen, jeg har sagt, at du skal sige undskyld for, at du får din telefon. Fandme nej. Du skal også sige. Fandme nej. Skal jeg fandme ikke prøve at tage din telefon? Jeg skal lige ringe. Nå, det skal jeg. Nej, Og prøv at ringe til politiet og sige, at min mor elsker mig. nej, hold nu kæft. Ja, sig det. Hvorfor, mor? Kan jeg sige det på opholdssted? Jo. Kan jeg kærligt klap? Jo. Shh. Nu snakker jeg i telefon. Nej. Det var grønt. Telefonsvar. Ja, så kan du ikke få komme igennem før i morgen tidligt. Skal du også sige undskyld? Telefonsvar på hele tiden. Jeg giver dig 10 sekunder. 10, 9. Du har 10 sekunder til at sige undskyld. 8, 7, 6, 5, Synes du kan tillade dig 4, at stille betingelser 3, over for din mor? Det er mig, der 2, skal stille betingelser over for dig. 1. Nå, du får sgu ikke din telefon. Desværre, den er udløbet. Jeg har sagt det til dig 2 gange. Du har sagt, jeg har givet dig kage klap. Du har ikke sagt undskyld. Det er det samme, som du siger undskyld. Nu har jeg sagt det. Jeg gav dig kage klap. Er du fandme? Der er langt forskel på at sige undskyld der. Du skal ikke slå mig. Jeg har sagt undskyld. Giv mig nu den telefon. Ellers hvad? Gider ikke det her pisse, alt det her ballade. Så skal du også... Vi skal have det godt nu. Giv mig nu den Skal vi have det godt? Ja. Giv mig den. Lad min skærm være din. Du skal ikke læne dig op af min computer. Hold op. Nej. Hvem har betalt? Det er jeg. Nej. Jo, for dine penge. Det er sygt, hva'? Nej, det gør de fandme ned per Jeg mæk. har en jo. Hvor du holder din kæft. Jeg sagde til dig, at det var min fødselsdagsgave. Hvis det var, du ikke købte en computer ind, altså vi godt kunne spare op til den sammen. Hold din kæft, når jeg snakker. Det sagde jeg til dig, at jeg godt kunne lægge ud, hvis der var halvdelen af det. Nu holder du fandme kæft, når jeg snakker. Jeg sagde, at jeg godt kunne lægge det halvdelen ud for min crosser, hvis det var, at du ikke havde penge til det. Men så købte du den der fine station der, og så... Computer er når crosseren den bliver solgt. Jeg kan godt fortælle dig, hvis jeg ikke får mine penge, hvad kommer du til at dø alene? Det skal jeg fandme nok sørge for. Du stopper. Der er en telefon. Ja. Ja, nu stop nu. Giv mig den der. Giv mig nu. Giv nu stop med at træde mig. Gider det ikke. Vaskeskud. Luk døren så. Ikke? Tak. Cash Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray. Ja. Yes, yes, og det var så Cassioen Ray.